Traditionel Memphis morgenmad i kendte omgivelser. Kom med på landsholdets yndlingscafé. Peter og Michael tog på amerikansk indkøbsjagt. Barbecue Channel fulgte med. De griller på højt niveau, men hvem på det danske grilllandshold kender egentlig deres smoker bedst? Velkommen til Barbecue Channel. Endelig er vi rykket udenfor i det dejlige Mississippi-vejr her, lige ved siden af Mississippi-floden. Og det danske grilllandshold, de er næsten rykket ind, men før de rykker ind her på Tomley Park, så skal de selvfølgelig have noget at spise. De sidste 4 år har de været på besøg på Blue Plate Café, som er traditionel morgenmadscafé. Og vi skal selvfølgelig ned og se, hvordan det er at spise dernede. Så vi prøver at tage derned. Jeg står her på en Blue Plate Café. Rammer I Memphis på et tidspunkt, så skal I prøve at gå ind og spise morgenmad derinde. Det er intet mindre end voldsomt. I skal kun gøre det 1 gang på en uge, fordi det slår jeres mave og resten af kroppen fuldstændig i stykker med de enorme portioner, de serverer derinde. Men det smager dejligt, og det er virkelig en oplevelse. Judy, we're here at the Blue Plate Cafe. Could you tell me about the story of the place? Well, it originally started back about 20 years ago. And the first one was located over here on Poplar out of an old house that used to be owned by the founder of Holiday Inn. The name Blue Plate Cafe. They used to have blue plates. I don't know, it's just like some people just sitting around. Oh, why don't we just call it Blue Plate Cafe and hang some blue plates? Well, to you, what do you think makes Blue Plate Cafe so special? Service, quick food, good food, and a lot of it. Can you tell me about the food of Blue Plate Cafe? It's great. The best you can get. Yeah, we do everything. We do all that stuff fresh and stuff like white beans, greens, black eyed peas, spinach, cabbage. We does it all. And this right now I'm cooking a chili. How would you describe the style of the food here? Very good. Very good. What is it that people come here to taste? Because they get a whole lot of food and it's very good. Could you tell me about one of the signature dishes of the Blue Plate Cafe? That would be our turnip greens. Yeah? It's the best we got. Everybody sold by the bucket. Sometimes we sell them by the bucket and stuff 4 pounds. What is it? Turnip greens. Turnip greens! We pick them every day. We have to pick them, clean them, wash them, and put them on. So tomorrow I'll be doing greens. You mean like we have different variety pancakes? Yeah, we have different variety pancakes like strawberry pancakes, blueberry pancakes, banana pancakes served with peanut butter syrup, regular pancakes, eggs Benedict, eggs Florentine, Mexican roll-ups, rancheros, and then we have country ham. We have regular city ham, regular bacon, specialty waffles, which is strawberry, blueberry, apple cinnamon. And then we have French toast, omelets. We have a Western omelet, bacon and cheese omelet. Any kind of omelet you could probably think of that you wanted. A vegetarian omelet if you'd like. A health nut, which is granola with yogurt and fruit on top. Catfish, blackened or fried. Hamburger steaks, country fried steak. Meatloaf, which is burgers, ham and cheese sandwiches, grilled cheese, French fries. Okay. I think maybe that's it. There might be a few things that I left out, but you know, it's just little things. Maybe. Til sådan en omgang, så kan jeg bare sige velbekomme. Det danske grilllandshold skal selvfølgelig også selv bruge en masse varer, så derfor skal det ud og handle, og den første dag er traditionen tro indkøbsdag. Og at finde rundt i et amerikansk supermarked, det er ikke helt nemt, fordi det bugner af varer. Vi er ude at køre her med Peter, VIP-chaufføren, og vi skal ud og lave første dags shopping. Og det indebærer som regel en kæmpe list, som vi skal ud og have købt ind til. Og vi starter højst sandsynligt nu her i Kroger, som er sådan et rimelig stort supermarked, som har rigtig mange ting. We watch it, so. 700 i engelsk. Ja, skal vi have fundet noget hvidløg? Nu skal vi så have 14 hele hvidløg her. Det giver måske en lille idé om, hvor meget mad der egentlig bliver ryger igennem, ikke? Fordi 14 hele hvidløg, det er altså en god slat.
Jamen, det er noget så simpelt som cayennepeber. Nej, færdigblandinger? Nej, alt er lavet fra bunden af. Så det er stort no. Men de gør det jo faktisk, der er rigtig mange hårde, der gør det. De tager en anden færdig blanding, og så putter de lige lidt ekstra i, lige drysser lidt her og der. Og så kommer det på, og så kan de finde på at købe en færdig barbecue-sauce, der lige spæder op med lidt Heinz eller whatever nu. Og så kommer det på, og så ryger det på deres endeligvænd. Der er ikke nogen lov, der siger, at ikke må gøre det, men vi har valgt at sige, at det skal laves fra bunden af. Så. Det er ikke så galt, vi skal have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så det er ingenting i forhold til de første par år. Altså grunden til, at vi ikke skal have så meget, det er, fordi folk de blander selv de her hjemmelavede rubs, blander man hjemmefra. Fordi så ved vi, at altså, krydderierne herover var jo lidt i styrke og type i forhold til, hvad vi er vant til hjemme. Så den rub, du har stået og fintrænet med hjemme, den kan du ikke genskabe ud for det her år. Så derfor har vi valgt at sige de sidste 2 år nu, at folk de blander selv hjemmefra, tager det med i kufferten. Så udover det er nemmere rent logistisk set, jamen, så får vi også et bedre produkt af derovre. Fordi vi ved, at det er det, vi har trænet på. Det er den smag, vi har trænet efter. Så det giver lidt mening. Og så gør det lidt nemmere på shoppinglisten også. Den er de og cornflakes. Det mangler sukker. Sukker, det kan vi lige tage på vejen her. Ja, det er lidt, det kan godt være svært, fordi de har juice 3 forskellige steder i butikken. Er det mange steder? Ja, vi står lige ved at afstemme vores indkøbssedler, og så finder vi lige et sted mere med juice. Og det er det 5. sted i butikken, vi har fundet juice nu. Kan du huske det første år, hvor vi var hernede? Der skulle vi finde et eller andet specielt slags juice, og vi stod henne på hylden og henne med juice og ledte. Vi kunne bare ikke finde det. Og vi tænkte, det her det kan vi godt opgive. Og så fandt vi ud af, at de har også juice et andet sted inde i butikken. Og så står det lige pludselig der. Så det er bygget lidt anderledes op i forhold til, hvad vi vant til derhjemme, hvor de holder tingene sådan rimelig centreret sammen. Her kan det godt være lidt spredt rundt nogle gange. Hvor mange steder har de egentlig juice i Kroger's? Det vil vi lige rende rundt og lave en optælling på, for det er temmelig mange. Det er slet ikke en opbygning, vi er vant til. Men her er i hvert fald et sted. Nummer 2 sted er her, og der kan vi se, at den samme æblejuice, den går igen her også. Her er nummer 3 sted, en noget større afdeling, men nummer 3. Her har vi en køler, det er nummer 4 sted, hvor de har juice i butikken. De har blandt andet passionsfrugtjuicen fra sidste år, vi så Rasmus rende rundt og lidt efter. Og her har vi nummer 5 køler, hvor der også er en lang række juice. Det er første klasses juice, vi har her. Og så her blandt slik til den ene side, der har vi hylde nummer 6 med juice. Så her ved øl og sodavand, der har vi hylde nummer 7 med juice. Natural apple juice. Vi har her sammen med vandet, har vi hylde nummer 8 med juice. Så er vi kommet til den økologiske afdeling. Der er selvfølgelig også juice. Så nåede vi til sted nummer 10 i samme butik, hvor de har juice på køl under økologi. Jamen, vi er ved at være færdige nu med indkøb for i dag. Så det har faktisk været nok den letteste omgang indtil videre. Men det bliver selvfølgelig nemmere hver år for, fordi vi ved nogenlunde, hvad vi skal have og hvad vi ikke skal have med hjemmefra. I morgen bliver lidt mere spændende, der skal vi ud og købe ind til Invitational Dinner, som Eddie har lavet en liste til. Og der er sådan, jeg lige husker det i hovedet, men der er en del specielle ting, og vi skal ud til noget, der hedder Charlie's også og finde noget kød. Så der kommer en del ting der, og Eddie skal med ud, fordi så kan han ligesom selv, hvor han jo kok, så han vil jo gerne lige selv med ud og stå og føle lidt på det. Og så har han jo i alle årene gerne vil ud og prøve at købe ind, så det får han lov til i år, så det bliver spændende. Ja, shoppingtur nummer 1, ud af mange, overstået. Så kan vi tjekke det af på listen. Udfordret Anders i at samle grille. Som I kan se her, har vi 3 smokere klar til at skal samles. Parat! Start! Løb! Men hold da op, der taber Kim lidt. Kim taber lidt på den der, kan jeg se. Anders er helt nede og bide i fliserne. Vi er allerede oppe på at bruge 32 sekunder. Der bliver skubbet lidt, og der bliver snydt lidt, faldet lidt. Det er de 3 store kasser her. Det tog så hele 46 sekunder. Anders fører rimelig godt. Han var hurtig til at få tingene ud af boksen, så jeg er lidt imponeret. Så jeg vil lige spørge Kim her. Kim, er du med?
Jeg overlever. Og vi har en mellemtid, der hedder 5 minutter lige nu. Det går stærkt herovre. Jeg tror, jeg kan se allerede nu, jeg kender også en smoker. Og vi er oppe på 5 minutter og 56 sekunder. Nå, jeg mangler håndtag. Man kunne næsten se det på højden af grillene, hvem der... Jeg tror, vi skal til at hæppe herover. Og vi har et håndtag tilbage herovre ved Anders. Og betrækket. Det var på grillen, den skulle på, Anders. Og... hvad har vi her? 7 minutter. Og 32 sekunder. Sådan. Vi har en vinder. Men I to andre skal fortsætte 7 minutter og 30 sekunder. Det er okay. Med løbeturen. Så må jeg slow-mo. Det synes jeg faktisk var rigtig godt gået. Og 8 minutter og 20. 50 sekunder langsommere end Anders. Sådan der. Og det var så 12.25. Og jeg tror, Anders kan en teknik i, hvordan man vikler den. Må det gøre svart? Det må gøre svart. Du må gøre lige med, hvad du vil. Så er det så... Tak for kampen. Ja, big surprise. Det var der ikke nogen af os, der regner med, at Anders skulle vinde den konkurrence. Men vi har fået besøg i studiet her af landsholdskaptajn Stig Pedersen. Og Stig, nu er de stået sammen grill herom bagved. Hvor mange grill skal I indtage bruge til sådan en konkurrence her? Martin, jeg er glad for, at du stiller mig det spørgsmål. Vi skal bruge 15 grill for at køre sådan en konkurrence her igennem. Specielt på fredagen, der er der rigtig mange ting i gang samtidig, og der er det vigtigt at have mange grill. Så vi har 15 med. Hvad med vand? Hvor mange liter vand får I drukken? Jamen altså, vi køber vand ind stort set hver eneste dag. Der går rigtig meget vand i omegnen af 600 flasker i løbet af sådan en uge her. Og så går der jo tilsvarende på cola og alt muligt andet også. Og så når man drikker vand, så skal man selvfølgelig også have noget stærkt dertil. Hvad med Franks? Hvor meget drikker I det? Eller hvor meget I bruger i konkurrencen? Jamen, Franks gør man jo op i gallons, og gallons det er jo rigtig mange liter. Og vi henter 11 bøtter med Franks til at lave hot wings. Så der bliver rigtig mange hot wings. Hot wings? Og for de her hot wings, de bliver hotte, så skal der bruges nogle kul? Hvad med kul? Eller er det briketter, hvad bruger I? Nej, herover der bruger vi det, der hedder Kingsford Competition briketter, og de er rigtig gode. Det er ikke, der ryger et sted mellem 15 og 20 sække af dem i løbet af bare fredagen og lørdagen, og så alle træningerne også, så det er vel 30-40 sække i alt. Okay. Nu snakker du træning. I har trænet hjemmefra, men der skal vel også bruges kød herover. Vi målte lige i dag, at smokeren i sig selv kan jo komme op på de her 60-65 grader, uden overhovedet at putte nogen kul i. Og derfor så skal der trænes for at kunne styre temperaturen i forhold til luftfugtighed. Der er jo meget luftfugtigt her. Ja, okay. Nu er vi til grillmesterskaberne, og amerikanerne de er jo ikke kendt for kød, eller det er ikke kendt for at spise andet end kød faktisk. Hvad med grøntsager? Spiser vi sådan noget? Jamen altså, der kommer jo stort set lastbiler fulde af grøntsager hver eneste dag. Bruger I grøntsager? Nej. Nej vel? Hvad skal vi med det? Det er jo kødfestival det her. Er der ingen konkurrence med grøntsager? Ej, altså det sidste fik de jo ude i år. Der røg coleslawen også. Så nu er det kød med kød på. Ja, som I kan mærke, så er vejret selvfølgelig helt fantastisk her i Memphis. Men vi prøver lige at stille ned til Hasse, fordi han fortæller os lidt om, hvordan det bliver fremover de næste par dage. Ja tak Martin. Nu står vi nede ved Mississippi-floden, og som I kan se, så er det jo strålende vejr stadigvæk. Solen skinner og har gjort hele dagen. Det har været 30 grader. Og vi forventer jo også de næste dage, efter alt at dømme på vejret heroppe, at det bliver sol og sommer og rigtig barbecue-grillvejr. Så det ser vi alle sammen frem til, så vi kan få gang og røg i alle grillene. Tilbage til studiet. Det var Barbecue Channel for i dag. Følg med igen i morgen, hvor vi kommer meget tættere på det danske grilllandshold, fordi vi følger dem ind i lejren.